Gratis lommeaskebær. Gratis lommeaskebær, piger. Skål. For os lidt. Når stemningen stiger på Roskilde Festival, stiger forbruget samtidig af de her. På tidligere års festivaler er de alle sammen endt sådan her. Det er der blevet lavet om på i år. Gratis lommeaskebær. Værsgo. Husk at genbruge det. Organisationen Hold Danmark Rent er sammen med festivalens Green Footsteps-kampagne gået til kamp mod skodbunkerne. Det er da ulækkert at se på, og hvorfor skal det være ulækkert at se på? Folk er her på festivalen for at være glade og for at opleve og for at høre musikken, og ikke for at have noget ulækkert at se på. Så selvfølgelig skal der ikke lægges cigaretskod over det hele. Gratis lommeaskebær. Skål. Man har jo et ansvar for sit affald. Man lægger jo heller ikke sit tøj og går fra det igen, og sådan er det jo også med affald. At det, man tager med ind, det skal man jo tage med ud igen. Gratis lommeaskebær. Det skal de 50'er-inspirerede cigaretpiger have festivalgæsterne til at forstå. Hvad med gratis lommeaskebær? Naturen er op til 5 år om at nedbryde et cigaretfilter, men på en festival er der endnu flere problemer med de små skod. Problemet med de skod, som folk smider på jorden, er jo selvfølgelig todelt. Der er selvfølgelig klima- og miljøvinklen på det, men det er i lige så høj grad, at vi bruger utrolig lang tid og utrolig mange penge på at fjerne dem efter festivalen. Cigaretskodderne skal samles op med håndkraft et efter et, når festivalen er slut. Det er en af grundene til, at det hvert år koster helt op til 3,5 millioner kroner at rydde op efter gæsterne. Det tænker man ikke rigtig over, når man sidder og ryger en smøg. Jeg synes, det er fuldstændig ressourcespild, at man skal bruge 3 millioner på det. Ja, det er sindssygt. Pengene, som bliver brugt på oprydning, kunne i stedet bruges på f.eks. mere musik. Og det ser ud til, at festivalgæsterne har taget budskabet til sig. Nej, hvor bliver jeg bare glad nu. Det var godt. Husk at genbruge det, så du ikke behøver at smide det ud. Et lommeaskebær. Ja. I think it's a good idea. Jeg skal nok give dem rundt til alle mine gode venner. Det lyder rigtig godt. Husk at genbruge dem. Ja. Det er ikke godt at ryge, men hvis du endelig ryger, så smider det i sådan en. Jeg vil gøre alt for at holde Danmark ren. Lommeaskebærerne er så populære, at der er blevet uddelt 35.000 af dem på festivalen.